God aften, mine damer og herrer, og velkommen til en helt speciel aften i selskab med Turf Rollers. Turf Rollers er et band, der har eksisteret i ret mange år, i forskellige, med forskellige besætning, forskellige opsætning. Og det er egentlig, gennemgående har det været ret meget kredsende omkring den amerikanske folkemusik, oldtime-musikken, som man også kan kalde det, blandt kendere. The Money Maker!